Som I nok har set, kører vi stor tv-kampagne på vores ekstremt gode tilbud på paddleboardskit. Vi står netop nu og er i gang med at filme vores næste store kampagne. Hvis du ikke har fået købt dit komplette paddleboardskit nu, så anbefaler jeg at gøre det nu. Se mere på kulsurf.dk.